James Sullivan, Bad Dreams Film Production. Hej. Ja, det her det er så Jakob. Han føler han er Jesus. Jesus. Og han vil så forklare det over for hans mor herovre. Jeg er Jesus, mor. Er du Jesus? Kan det virkelig passe? Nej, det er da bare for sjovt. Dans med mig. Hvorfor skulle jeg danse med dig? Du skulle lige noget mig direkte op i ansigtet. Du skulle om politikere eller sådan noget. Du skal I fandme lære at holde jeres kæft, okay? Jeg lader frikadeller hele dagen! Okay? Jeg er helt fristet til at sige, at jeg er en husfar. Hey Tyler, are you on your way to algebra? Yeah, I'll see you there. You're awful! The preceding joke was brought to you by Men. Men, we don't know what we did. Okay, så nu opfører jeg fandme pænt og spiser jeres skide frikadeller. Det er sgu da ikke far, det der. Hvad fanden var det? Hvad er det fanden, jeg kom ind i vores hus? Hvad fanden er der engang i? Hvad helvede foregår? Nå, fuck det. Jeg har sgu fået lidt ondt i benene. Jeg har hørt det her skulle lindre smerten. Hey, skal du forstyrre min hopning? Det står lige nu. Altså, der er nogen til at stå råd, vi får familie på besøg. Wow,